velkommen. Om lidt får vi at vide, hvad vi skal have om i dag. Ja, så er det fint. Så, i dag skal vi have immunforsvar. Men siden der ikke står mere på mit papir, skal jeg ud og interviewe en ekspert på området. Afsted. Goddag. Goddag. Tak for at måtte komme. Det var så lidt. Er det dig, der ved noget om immunforsvaret? Ja, det er mig. Okay, hvad er immunforsvaret egentlig? Det er det, der sørger for, at du ikke bliver syg. Ja, men altså sådan, hvordan gør den det? Ja, det gør den takket være alle dine gode bakterier, dine hvide blodlegemer, makrofager og meget mere. Det var mange ting, du sagde på én gang. Kan du forklare noget om en af dem? Jo. Hvilken vil du helst høre om? Jeg tror gerne, du vil høre om hvide blodlegemer. Okay. De hvide blodlegemer, det er de første til at opdage, om der kommer noget farligt ind. Fordi at de hvide blodlegemer, de ligger overalt i huden her. Så lidt snart der kommer noget, så er de hvide blodlegemer klar til at fange den og drikke den. Okay. Så dit blod, det består faktisk også cirka af 1% hvide blodlegemer. Ja, det er meget eller lidt? Det er rimelig lidt, men altså, du har dem i huden, så det gør ikke helt. Okay. Nå, men kan immunforsvaret genkende de gode fra de onde ting? Ja og nej. Altså, der kommer hele tiden nye bakterier og viruser. Så i mindste gang, der kommer sådan en bakterie til kroppen, så skal den lige tjekke. Okay, er du god eller ond? Og så sådan, ja, jeg er god, eller noget andet, ikke? Og så, det gør den. Og så, du får faktisk en ny virus hver uge. Nå, okay, men hvorfor er jeg så ikke syg hver uge? Det er jo på grund af dit immunforsvar. Fordi at, hvis du ikke havde dit immunforsvar, så ville du være helt sådan syg. Fordi at dit immunforsvar, det arbejder altså 24-7. Nå. Okay, du sagde tidligere, at der også var noget, der hedder makrofager. Makrofager. Ja. En makrofag, det er altså kroppens militær. Ligesom, du kan jo sige, de hvide blodlegemer er politiet. Se, så først, så kommer politiet, og de ser, åh nej, fjenden er for farlig, fordi sådan, politiet prøver, men de ikke noget. Og så tilkalder de altså militær. Nå, okay. Nå, men er det så det, der sker, når jeg bliver syg, eller hvad er det, der sker, når jeg bliver syg? Nå, du bliver syg. Det er du snottet. Og du bliver træt. Og du bliver sløj. Og nogle gange, så kaster du også. Ja, altså, det ved jeg godt. Men altså, jeg mener, hvad sker der med mit immunforsvar? Dit immunforsvar, det går i krig. Nå. Så der kommer, så når du sådan er sløj og træt og sådan noget, så er der altså en gigantisk krig inden i dig. Så det er sådan, at så grunden til, at du får alle de der symptomer, som jeg sagde lige før, det er altså fordi, at kroppen vil gerne have virussen ud. Nå. Så den bliver kastet op eller snot, så når du sådan tager snot, så har du faktisk rigtig meget sygdom ud. Nå, okay, det er smart. Ja, men altså, hvis det er ligesom en kamp, er der så nogle af mine hvide blodlegemer, der dør? Ja. Og der er også rigtig mange, der bliver såret. Okay. Og når de bliver såret, så dræber de sig selv. Fordi de vil ikke bruge mere af kroppens energi på hele dem selv. Jamen, jeg får vel nogle nye, ikke? Fordi hvis jeg ikke får nogle nye, så har jeg ikke nogen tilbage, så kan jeg ikke beskytte mig. Du får nye, bare roligt, du får nye. De kommer nemlig ud via rygsøjlen. Se så her. Der på rygsøjlen. Nemlig. Der kommer de altså ud. Der er også nogen, der kommer ud. Der er sådan nogen, der bliver skabt i knoglemarven. Knoglemarv, det er det, der er inde i dine knogler. Så hvis du har en knogle, og så brækker den over, så er der sådan noget inde i knoglen. Okay. Så, hvordan tager det så nogle gange rigtig lang tid for, at de er rask, og nogle gange gør det hurtigt? Hvordan kan det være? Ja, det kommer alt sammen an på, hvor farlig virusen er, og hvor godt dit immunforsvar er. Nå, men hvordan får man så et godt immunforsvar til at beskytte sig? Ja, det gør du ved, hvis du spiser det rigtige, og rører dig nok, og sover nok, og er et godt humør. Nå, så humør kan jeg også prøve det. Ja, hvis du er trist, deprimeret eller stresset, har du altså et dårligere immunforsvar. I forhold til, hvis du er glad eller forelsket. Nå, smart. Men det er fantastisk. Men du ser så, at det, man spiser, var vigtigt. Men hvad skal jeg spise for, at jeg bliver godt rask? Jeg vil sige, at det er vigtigt, at der er vitaminer i.
sådan noget som C-vitamin og D-vitamin, det hjælper dit immunforsvar rimelig meget. Så altså, D-vitamin, det kan man få på fiskolie. Fiskolie og solen. Okay. Og der har vi en kul kaffe. Man kan også godt få det fra smør. Nå, det må vi vel synes er fint. Nå, tak ja. Lille fugl, hvis man kan sige det. Nå, men der er også noget i æg. Der er også D-vitamin i æg? Ja. Prøv at se. Nå, okay. Nå, i æg. Okay. Ja. Og så vil jeg sige, der er også meget C-vitamin i grønkål. Nå, i grønkål. Hvad med appelsiner? Jeg har hørt, at appelsiner har rigtig meget C-vitamin. Ærligt talt, så der faktisk meget mere C-vitamin i grønkål end appelsiner. Nå! Ja, så hvis du er forkølet eller sådan noget, så skal du drikke grønkål. Nej, skal jeg ellers spise grønkål? Ja. Okay, så. Hvad er der ellers C-vitamin i? Hyben! Nå, har fuglen også spist hybene? Ja. Spis dem. Ja, hyben er ret stærk, er de ikke? Ja. Nå, men der er også meget i peberfrugt. Ja, peberfrugten. Og jeg elsker peberfrugt. Og det smager det. Og så er der også C-vitamin i persille. Nå, så det kan også være i krydderier. Ja, der er faktisk rigtig meget C-vitamin i persillen. Okay. Så altså, man har også brug for metaller som zink og jern. Fordi man, altså, du skal ikke tage et jernrør og så tygge på det, fordi kroppen optager ikke jern på den måde. Ja. I stedet for kan du spise jordbær. Jordbær. Ja. Det skal jordbær. Og du kan også godt spise kerne. Kerne? Og det er alle slags kerne? Alle slags, ikke kun græskerne. Du kan også spise pinjekerner. Okay. Nå, i hvert fald nødder. Kan jeg få nødder? Okay, og det er også alle slags nødder. Nemlig mandler, cashewnødder, pecannødder, alt det der. Okay. Og bønner, igen, alle slags. Okay. De smørbønner og de der kikærne, også deres bønner. Der var lige noget, der vidste fandme, hvad jeg kunne i hovedet passe ind. Nå, men jeg vil gå hjem, og så vil jeg spise alt det her. Hvor kan jeg købe det her? Ved du, du tager bare alt det her. Okay, tak. Nå, så tak for interviewet. Det var så lidt. Ha' det godt. Tak for at I så med. Der kommer snart flere videoer, men husk, snart er relativt.